Så er det ladning af kanon. Modelkanon Fregatten Jylland. Så går vi om til mundingen. Så proppen ud. Tager vores visker og sætter ind i løbet. Og hvis jeg havde 2 hænder, så skulle jeg tage og flytte hammeren lidt tilbage og sætte hånden oven på finghullet. Fordi når jeg skubber viskeren ned gennem løbet, så kommer der alt muligt skidt op i finghullet indenfra. Så derfor sætter jeg tommelfingeren for hullet, så det ikke blæser op i finghullet. Det var sådan en lille fidus. Og nu er den ren. Og renset. Så kører vi viskeren helt ned. Lige drejer lidt rundt. Og tilbage igen. Der er ikke nogen fremmedlemmer inde i kanonen. Det kan jeg se på det, hvor langt den lå ind. Så tager man sin krudtpose. Og så skulle man jo lige stå herovre på den side her. Og putter ind i. Så tager man stødstokken. Og støder krudtet helt ned i bunden. Ikke noget med at banke, det er lige meget. Så tager man en melpose og en melpose. Det kan du se, det står ud af vejen der. Og det er den samme mængde mel i en af poserne, eller hver pose, som der er krudt. Så putter man dem ind. Og tager stødstokken. Og helt ned i bunden. Og presser luften ud imellem krudt og melposerne. Og så trækker man stødstokken ud igen. Lægger den. Så er vi færdige med den. Så skal vi have spændt hammeren. Så tager man affyringssnor med sin split på. Og så skal jeg lige bruge 2 hænder. Så for at sætte splitten i. Sådan. Så er splitten sat i der. Så er der det til finghætten. Så sætter man finghætten på. Og hiver i snoren, når der bliver sagt skyd. Men det skal vi jo ikke, fordi det er jo ligesom inde i huset, ikke? Og så skal vi en anden kommando. Og den hedder afladkanon. Så tager man finghætten, piller af, eller lunden, og så går man op til mundingen, så skal vi lige have den her. Så skal vi have ormen. Fordi nu skal vi have de der melposer ud. Og der drejer man lige en gang. Det gjorde man ikke. Ja, det er live det her, så skal jeg lige have fat i den igen her. Og de der melposer, de er lavet af. Og se, der var de der. Så skal vi lige have den anden. Og dreje en gang. Så drejer man lige en gang. Så man spider den derinde i. Og trækker den langsomt ud. Og ja, den faldt på gulvet, men det gør ikke noget. Så
skal være krudtet. Det kan vi også. Ned i bund og drej en gang. Og så trækker vi ud igen. Jeg skal lige en gang til. Og der kan man godt støtte. Det betyder ikke noget. Ikke når det er rigtig sort krudt. Og her der benytter man rigtig sort krudt. Så fik vi krudtet ud også. Så er der en pose nede på gulvet og 2 på bordet. Og så er kanonen afladet. Hvis vi selvfølgelig lige tager hammeren af.